Morten med lyserød skrift. Ej, hvor fedt, mand. Jeg kan kun sige én ting til det her. Jeg skal være på hold med Joachim. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig så meget til at løbe med Joachim. Det gør jeg bare. Det har jeg haft lyst til, lige siden jeg mødte ham. Det er fedt, man har sit eget navn på ryggen. Joachim har valgt, at de skal spille American football, for det er en drøm, som han altid har haft. Og i dag får han den opfyldt, selvom han absolut ingen forventninger har til de øvrige stjerner. Det er de ekstreme atleter, der dyrker det her. Altså store mennesker, som er enormt eksplosive og hurtige. Og nu får jeg lov til det med århundredets dårligste hold, ikke? Og de kan i princippet kun skuffe mig alle sammen, men jeg glæder mig til at se dem tage udfordringen op. Det er jo fedt, at vi kommer herud og skal prøve kræfter med det. Det synes jeg bare er super fedt. Det kan godt komme ind med noget energi fra morgenstunden af. Hvad så? Jamen, så ikke så meget, I ser hamrende godt ud. Jeg har ikke skabt begreb om det. Jeg synes bare, det er nogle mænd, der tæver hinanden. Det skal være råt, og det skal være fysisk. Og, det er lige noget for mig. Ja, vi tager det sådan lidt hen ad vejen. På med hjelmene, og så går vi ellers bare i gang. Først skal de trænes i de helt basale teknikker. Og allerede her er der store udfordringer. Jeg har absolut været sidste vælger i skolegården her. Det er gøjlerhold. Det er at takle, både på offensiv og defensiv front. Så Morten, hvis du lige kommer herover. Ja. Og så holder du den her op foran dig. Og du skal ligesom holde mod, fordi nu er ideen jo principielt, at jeg løber ned og takler dig, ikke? Joachim bad mig om lige at stå og være den, der holdt den der sæk. Og så skulle han takle mig. Er du klar? Og du skal holde imod. Så jeg ved ikke, om jeg er klar. Hå? Du er klar? Du er klar. Og så hold imod. Jeg synes, det var mere naturligt, hvis det ligesom var den anden vej rundt, ikke? Shit, mand! Slår du? Ja. Sker der? Og så pløjer han mig ellers ned, som det allerførste. Den skal hævnes. Jeg drømmer ikke om, hvor meget den skal hævnes. Men hævnen ligger snarere hos dagens hovedperson. For Joachim er ikke færdig med at overraske de andre. De skal nemlig ikke spille imod hinanden som forventet. Så er jeg spændt på at se, hvordan de reagerer, når de finder ud af, at de faktisk skal spille mod et hold. De får nok totalt røv, men det er også meget morsomt. En ting, det er at træne. Noget andet, det er, når man faktisk spiller rigtig kamp. Der er jo ikke nogen, der vil være mod Joachim. Så det bliver jo et mærkeligt hold. Til den anledning, der har jeg fået nogen til at komme og spille mod os. Er det? Og de kommer her. Ej, lad være. Det er mine venner fra et lokalt italiensk og amerikansk fodboldhold. Det er løgn. Der sker jo det, som jo det helt klassisk, man er ovenpå efter en god træning, man har fået ros, og så skal man dykkes. Det er i form af et andet hold jo, som er topprofessionelle. Taktikken må være, at vi skal ikke løbe ind i dem. Vi skal undgå dem, så vi skal stikke af. Ja. Så må de løbe efter os. Ja. Normalt så vil man have et kampro, og så må man sige 1, 2, 3, et eller andet. Traktor. Ja! Det gør så. Vi skal simpelthen have et kampro. 1, 2, 3, traktor! Ved synet af de professionelle spillere vælger Lisbeth at trække sig. Og kampen går i gang. Her til at begynde med har vi sådan lidt svært ved at fatte, hvad vi egentlig skal gøre. Vi mister uhæmmet mange bolde, og det skal vi lige have styr på. Er du klar? Ja. Min boldkontrol var fuldstændig forfærdelig. Jamen, det var den. Jeg tabte den konstant, og jeg kravlede rundt på jorden på græsset på et tidspunkt sådan, og prøvede, og hver gang jeg rørte ved den, så var det som en mand, den smuttede bare forbi. Og jeg synes, det var en lille smule ydmygende. Altså, det klæder ikke mit image. Det gør det altså ikke. Godt, Ibi! Skide godt. Halvvejs igennem spillet er stjernerne langt bagud. Så Ibi vælger at skifte taktik. Hun vil vinde. Jeg tænker på at flirte lidt. Ja, så vil jeg tage Og hatten af. bruge kvindelist. Kom, Morten. Kom herover. Bolden er her.
Jeg var i gang med at få en snor. Ja. Det går simpelthen så stærkt. Men de er lidt nænsomme omkring hende, kan man sige. Okay. Right. Because you see through, right? Og så sådan i sådan et par stramme bukser, og så Ibi, det kan jeg godt forestille mig, måske har hyldet dem lidt ud af det. De skiftede fokus fra bold til røv. Og Ibis bagdel skal hurtigt vise sig at være en fordel på pointtavlen. Jeg æder noget af mine ord i mig igen. De imponerede mig og overraskede mig enormt meget hele vejen igennem. Det må jeg sige. Så lidt af det æder jeg i mig igen. Det var fedt, I gad at dele min drøm med mig. Det var super cool. Og så synes jeg, det var fantastisk, at de drenge der, vi spillede mod, de gad at komme og hjælpe os. Og så kunne Ibi også mandefløjte lidt og så videre og så videre. Ja, du fik et telefonnummer der. Så var der en helt Prøv at høre, det var kvindeliste, ikke?